Det er meget tidlig morgen, og vi står ved Nørrebro station og laver banderdrop til kvindernes internationale kampdag. Fuck, hvor ser det nice ud. Og der står, feminisme er fucking funky. 100 års kvindekamp, vi kæmper stadig. Så meget stand. Og det er mig, der har lavet det pæneste kvindesejl. Og vi ses til demonstrationen i dag, Sankt Hans Torv kl. 15.